Ja, men et øjeblik skal vi også deltage i festlighederne inde i Idrætsparken. God aften og rigtig hjertelig velkommen til EM i toeren. Danmark spiller som bekendt sin første EM-kvalifikationskamp, og det foregår mod Færøerne. Færøerne de har taget hul på deres puljekampe. De har slået Østrig 1-0 til stor overraskelse for den ganske fodboldverden. Her i studiet på Kvægtorvet i Odense har jeg Preben Elkjær med, og han vil komme med relevante kommentarer undervejs. Og Preben, det bliver jo ikke dine gamle ben, der skal skubbe den det sidste stykke ind over linjen. Hvordan tror du, det kommer til at gå i aften? Ja, det bliver en spændende, en sjov kamp. Alle siger jo, at det kun er et spørgsmål om, hvor meget vi skal vinde. Jeg vil se, og jeg glæder mig til at se, hvor langt Færøerne kommer med deres fightervilje. Det bliver spændende. Ja, men lad os se på det. Vi vender blikket mod Idrætsparken. Ja, her kan vi invitere dem indenfor til en festklædt idrætspark og forhåbentlig byde velkommen til et festfyrværkeri, fodboldfyrværkeri, når den islandske dommer Guðmundur Haraldsson om et par minutter sætter den første landskamp i fodbold nogensinde i gang mellem Danmark og Færøerne. Og vi skal byde en speciel velkomst til de grønlandske seere, der jo også for første gang nogensinde er med på en direkte dansk sportstransmission. Og her er den danske nationalmelodi. Ja, 35, måske tæt på 40.000 tilskuere er der her i aften. De 5-6.000 af dem er færinger, der er kommet ned for at hylde deres hold. I hvert fald de 1.500 af dem. De 4-5.000 skønnes at bo her i København, der jo rent faktisk regnes for at være Færøernes næststørste by efter Tórshavn. Men velkommen til en kamp. Danmarks første EM-kamp, og det er jo, som vi hørte fra studiet, Færøernes anden efter choksejren 1-0 i Landskrona for en måneds tid siden over Østrig. Her er de to anførere for Færøerne. Er det til højre Jóhannes Jakobsen, og så har vi dommeren i midten, islændingen Guðmundur Haraldsson. Dansk anfører, som sædvanlig, Lars Olsen. Og skal vi se på Færøernes hold, stiller op nøjagtigt samme opstilling som i kampen mod Østrig. Og vi skal vel specielt lægge mærke til Jóhannes Jakobsen, anføreren på Færøernes landshold, som i øvrigt lige har udgivet en plade, der hedder Hvad gik galt? Lad os håbe, han stiller samme spørgsmål, når vi er færdige i aften. Men ellers er det med nummer 7, Thorkild Nielsen, målscoreren fra kampen mod østrigerne. Her har vi Thorkild Nielsen midt i billedet. Thorkild Nielsen, der i øvrigt lige har rykket ned med sin færøske klub til den færøske anden division. Det er jo et stort navn hjemme. En anden af de markante profiler her, Jens Martin Knudsen, 23-årig truckfører, der er blevet verdensberømt, ikke mindst på grund af sin specielle hue. Her er den danske holdopstilling, som ventede, har træner Richard Møller Nielsen valgt at stille op med Lars Elstrup, som vi har som nummer 8. Og så har vi så de tre mand fremme, Flemming Poulsen, Michael Laudrup, Brian Laudrup. Elstrup kan ligge lidt tilbage, og Michael det samme. Men Frank, store favoritter er vi blevet sagt, vi er, og det må vi vel også siges at være. Det er vi helt sikkert, vi er store favoritter, og det er jo selvfølgelig ikke uden grund. Men her har vi to af de spillere, som jo skal gøre det for os i aften. Der er Elstrup, der scorede hat-trick mod Norwich i den engelske liga forrige weekend, og så Brian Laudrup. Ja, det er klart, at vi er store favoritter, men vi har fået en gratis gave allerede på nuværende tidspunkt, nemlig for en måned siden, hvor Østrig tabte til dem. En gratis gave mener jeg på den måde, at man skal aldrig undervurdere et hold. Man skal altid have respekt for et hold, men aldrig undervurdere et hold, og det var det østrigerne gjorde. Så det ved vi i dag, at vi overhovedet ikke skal gøre. Og så mener jeg, at hvis vi kæmper og forbereder os, ligesom vi har gjort til en normal EM-kamp, lige så godt som Færøerne, ja, så kommer klasseforskellen i løbet af kampen, og det skulle godt give udtryk i en komfortabel sejr. Ja, som en færing sagde her inden kampen, at
Vi regner det for at være Danmark, eller Goliaths Davids kamp mod Goliath. Og husk, hvordan det gik til store brød. Han måtte bide i græsset, siger man på Færøerne, og håber på en ny sensation. Vi er klar til de 90 minutter. Vigtige minutter for Danmark og for Færøerne. Ja, de siger, kan vi bare vinde denne kamp, så kan vi for vores skyld tabe både med 10 og 20-0 i de næste. Torkild Nielsen. Bag til Abraham Hansen. Og med det samme har vi de danske frontløbere fremme. Og lægge pres på færingerne. Brian Laudrup. Og første frispark. Begået af Jan Kamp. Skal vi hen til Åsted. Michael Laudrup. Flemming Poulsen. Takles igen hårdt bagfra. Denne gang er det Michael Danielsen. Spilleren, der holdt polster så godt i kampen mod Østrig. Heinze, men vi skal have frisparket en gang til. Men netop de her situationer, hvor færingerne spiller utrolig hårdt, ja, det kan også komme dem til skade eller slå bagslag. Vi så, at de fik 3 advarsler i kampen mod Østrig, og vi har også set dommeren med det samme opmærksom her. Ja, de vil helt sikkert ikke få lov til at få så lang snor, som det gjorde mod Østrig. Og der er det at sige til det, at danske spillere er nu forberedt på det. Og det, de skal gøre, det er at spille bolden lynhurtigt. Bevæge sig meget og spille bolden hurtigt. Lars Olsen fremme. Og også Jan Bartram. Og det bliver Jan Bartram. Og for første gang Jens Martin Knudsen i arbejde. Her var der bare spillet 1 minut. Godt præcis spark fra Jan Bartram. Men Jens Martin Knudsen ikke så nem overliste. Brian Laudrup. John Sivebæk kommer med. Der er så nyt på nyt hårdt spil. Denne gang er Abraham Hansen mod Brian Laudrup. Samtlige spillere op omkring det færøske straffesparksfelt med undtagelse af Jan Heinze Lars Olsen. Godt brudt til John Sivebæk. Og så skal spillet spredes ud. Kim Vilfort. Jan Bartram. Heinze på venstre siden. Flemming Poulsen. Prøver at finde Lars Elstrup. Hun anfører Johannes Jacobsen. Og det er netop den måde her, vi ikke skal spille på. Ja, her har vi den islandske træner, Færøernes islandske træner, Pál Gudmundsson, der siger, at han har verdens bedste forsvarsspillere som det. Og det kan de også være, hvis man spiller som østrigerne gjorde, nemlig direkte gennem midten. Vi skal ud over fløjene, og det skal være med lange skift. Her er Heinze lidt heldig. Det har nemlig vist sig, at især deres anfører nummer 2, Johannes Jacobsen, har svært ved at komme ud i siderne og lave opbakning. Så lad os se, om danskerne kan få gjort det i løbet af kampen. Målspark. Færøerne, der består af 18 øer, 46.000 indbyggere, råder over godt 5.000 fodboldspillere, der er fordelt på 22 forskellige klubber. Og så også noget, vi kender til eller har set i kampen mod Østrig. Vi så det øvrigt også i træningskampen mellem Brøndby og Færøerne, at Jens Martin Knudsen tager det ind over.